Tak for tårerne. Mens kaffen brygger, så sætter jeg mig i de køkken, som jeg kender så godt, og mens kaffen den, så udfylder vi rummet lidt med small talk, og jeg sidder igen og kigger lidt på det der dyrebillede på din væg, som jeg egentlig aldrig har vidst, om jeg kunne lide. Jeg genkender godt nok duen på de bord og de her hvide kaffekopper uden hanker, jeg vil uden problemer kunne finde din skraldespand. Men alligevel er dit køkken som et uopdaget land. Det er nemlig som om, at jeg er Columbus og køkkenet er USA, for det er første gang, vi mødes siden det sluttede, der hvor jeg sagde nej, og du vil have et ja. Det er også første gang, jeg skal snakke med en eks på den her måde. Hvad skal vi nu gøre med de fælles venner? Fortsætter vi med enten eller? Er vi klar til både år? Så det her det er en helt ny situation for mig. Jeg føler derfor, at jeg har en chance på noget, der ligner en ud af en fucking million. For at sige de her rigtige ord, der kan få gode ting til at gro i det, som jeg rent faktisk vil kalde for jomfru jord, for før i tiden ville jeg sgu aldrig være kommet hertil. Jeg var sagt farvel, slam, slette dit nummer og blokeret dig på Facebook. Klik. Jeg ville have fundet den nærmeste bar, den første kvinde, der sagde, usikker og uforblikkende sex. Hmm. Jamen, jeg er da klar. Jeg ville flygte væk fra smerten. Jeg ville fortrænge og ignorere, indtil den ville fylde hele min verden. Au der kaffe i koppen, og jeg sidder i køkken, som jeg kender så godt, men det er alligevel nyt. I vil sådan lidt ligesom udsigten til livet efter en lur og et hvil, for at den her gang, der tør jeg fortælle dig, at jeg kunne begynde at græde. Og jeg tænkte på dit smil, for at den her gang, der har jeg mod til at sige til dig, at jeg har savnet dig så meget, at jeg har været lige ved her. For den her gang, der kan jeg forklare dig, hvorfor jeg elskede dig så meget, som jeg nu kunne. Jeg sidder her i køkkenet og kommer kærligheden i hu. Jeg troede, at den væk, men jeg kan mærke, at den var der. Ah, kaffen varmer et stemmebånd, og det er lige pludselig som om, jeg ser det hele i sin rette ånd. Jeg er her ikke for at grave grøfter og bebrejde dig for uopfyldte løfter. Nej, jeg er her for at bygge bro, så jeg kan finde ro. Jeg er her for at sige tak for alt det, jeg pludselig kan mærke alt fra kærlighed og så til uro. Så tak for tårerne i savnet. Tak fordi det her forhold, det gavnede mig meget mere end det stjal. Tak for hver eneste bakke og hver eneste dal. Tak fordi jeg sammen med dig var det tætteste, jeg nu har været på at give mig helt hen til en, der den her gang faktisk var okay til at stole på. Tak fordi vi så lang tid gik samme vej. Tak for kaffen. Tak for dig. Det her slam, tak for tårerne, har jeg taget med, fordi jeg synes, at strukturen i det er rigtig, rigtig godt. Jeg skriver ofte i scener og tider, og her, der starter vi i nutiden, og så går vi tilbage i et flashback, som et eller andet sted forklarer nutiden, og så fra flashbacket, så går vi så tilbage til nutiden hvor at nu faktisk også ændrer sig og bliver til en forløsning øh, af en situation øh, og en af en konflikt og øh, og fremtiden og, og slutter med en øh, med sådan en en åben slutning i forhold til fremtiden og sådan lidt en konstruktiv øh, en konstruktiv tone og det er det er sådan meget jeg skriver i scener og i tider, og bruger flashback og, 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 forskellige tider. Jeg arbejder også meget med, hvad kan man sige, med konflikt, konfrontation af konflikten, og så en forløsning og et nyt perspektiv på en situation. Um